skal finde en galaxy. Skal man have det ind? Så vi kan bare snakke. Jeg skal lige have det skrive, at jeg filmer galaxy. Han bliver ved med at spørge mig, jeg gider ikke at have sin far. Oh my god. Jeg har kun fået gaver af mange YouTube. Og det her, det var så Luke. Ved jeg godt. Okay. Hej YT Maja. Okay, vi skriver lige her. Vi skal lige skrive til Marie. Vi ses.